Vi går med på det.
Yeah, I'm
Hej Lasse. Jeg synes, at han også har sat det fint. Thank you.
Come on!
Nej, jeg har lidt...
Så håber jeg, at det er ham, der kan tjene. Nej, det var ikke.
Hey, get up!
机器人，真是。出来，出来！主播的菜。Hey!
Thank you.
Thank you.
Go
Come on!
Ikke sappen. Thank you.
Det er bare sådan, at jeg spiller. Nu har vi ikke været så.
Så skal vi flytte. Ja. Ja. Man kan da sige, det er rivalerne mod hinanden. Ja, ja. Yeah.
Hvad er det?